Halløj derude, og velkommen til den her uges Weekly Startup Talk. I dag der har jeg sat min kollega Lasse i stævne, og han er forretningsudvikler. Og Lasse, hvad er det vigtigste, man skal ligesom fokusere på, når man er en helt nyetableret virksomhed i dine øjne? Jamen noget af det vigtigste for mig, det er, at vi går fra, at det kun er en idé, til også at begynde at tale med nogle kunder. Ja. Det vil sige, gå ud og få skabt en eller anden form for validering sådan meget, meget hurtigt. Ja. Ikke at sådan ærger, om man skal ud og sælge, men gå ud og få noget tilbagemelding fra markedet på, om den idé, man har, om det har en gang på jorden. Ja. Det synes jeg er utrolig vigtigt. Ja. Hvad er det hyppigste, du ligesom oplever, der mangler, når nu en virksomhed har fundet en god idé og skal netop til at validere den? Hvad er det, der mangler for, at den så også bliver gennemarbejdet? Jamen det at gennemarbejde en idé, nogen gør det via et Excel-ark og undersøgelser på nettet og undersøger ting. Der er intet, der slår det som, at de går ud og får talt med de her aktuelle kunder. Det vil sige, mange af de siger, at det er en fantastisk idé, det kunne jeg godt tænke mig at købe, og så fra at få pungen op af tasken og så få betalt, der er et kæmpe skridt. Ja. Og jo hurtigt du kan få det skridt på plads, eller den marked der på plads, jo bedre. Så det er et afgørende input, det er, når jeg ser virksomheder, som gør det godt, så er det fordi, at den proces, den er de skåret meget, meget til. Det også vil sige, at den første version, den er måske skrabet, men det ved kunderne godt på forhånd. Og de ved også, at der kommer versioner derefter, så de sidder ikke og pusser på den og gør den helt unik, når de går ud og snakker med kunderne og får dem til at købe det. Så version 1, en sådan minimal viable product, det er super godt. Når så det ligesom er på plads, hvad er så vigtigt at fokusere på som virksomhed eller team? Jamen altså, tit så ser vi jo, at et team, det er nogle gutter, som har arbejdet sammen, og de sidder måske med de samme kompetencer. Og så får de nogle mennesker sådan ind på kryds og tværs, men et team med de rigtige kompetencer, det skal man også begynde at kigge på tidligt i processen. Det vil sige, er der nogen, som på sigt også kan udvikle. Tit så har vi jo nogle mennesker, som har lavet en god idé, men de kan ikke selv programmere. Og så starter de med at købe en app, eller de køber nogle udviklingstimer, og så finder de ud af hen ad vejen, at den omkostning ved hele tiden at skal have en ekstern på, den er simpelthen for dyr. Så derfor kan det være en god idé for en startup, det er at finde en person, som kommer ind og bliver en del af teamet. Enten kan man jo give ham nogle ejerandele, eller hende nogle ejerandele, eller i hvert fald lave en aftale for, hvordan tingene skal udvikles hen ad vejen. Fordi at udvikle ting i bunden fra starten, at det er ikke det, der kommer til at ske. Der skal altid forestå nogle ændringer. Og hvis du skal udbetale konsulenttimer eller programmørtimer hver gang, det er bare dyrt. Ja. Hvis så man sidder i et team og godt kan se, jamen vi har måske ikke lige præcis den sammensætning, vi burde, og vi kunne godt bruge nogle andre personer, nogle andre profiler, nogle andre kompetencer. Hvordan lykkes man med at finde, hvad man har brug for, tænker du? Det bedste råd, det er jo et andet sted at få, blive opmærksom på, hvad det er for en kompetencer, man mangler. Og så findes der jo en række muligheder at få flaget, at vi har de her. Vi holder noget startup dating i SEA, som er super godt. Det vil sige, hvor en virksomhed bliver klar på, hvad de mangler af kompetencer. Så begynder man at præsentere det på startup dating for eksempel, men også i andre forer, hvor man så siger helt præcis, hvad er det, vi arbejder med, hvad er det for nogle kompetencer, vi mangler, hvad er det for et team, og hvordan kan vi samarbejde. Så det med at begynde at flage, hvad vi mangler, det er bare utrolig vigtigt. Det vil sige, at man skal hele tiden være klar på, at du skal have måske 2-3 forskellige præsentationer ind i virksomheden. Og du skal ikke bare sige det samme hver gang. Du er nødt til at målrette dig i forhold til, hvad det er for problemstilling, og hvad det er for publikum, der sidder nede foran. Og hvis det er nogle mennesker, der har de kompetencer, du efterspørger, så er det dumt ikke at spørge om hjælp. Super godt. Så hvis du mangler nogle kompetencer og gerne vil flage lidt for dem, jamen så tag dig og kommenter hernede i kommentarsporet, og husk at melde dig til Startup Dating, hvis du har et team i dag, der godt kunne bruge nye ressourcer. Ja. Det er den 14. maj, så vidt jeg husker, på det nordjyske medie, og hold øje med vores side her, så kommer der også mere information om det. God påske! God påske!